Dynamitå og indianersti har gennem en menneskealder bjerget værdier fra hundredvis af skibsvrag på havets bund. I 1993 hævede de en helt nazi-ubåd på næsten 80 meter. Og nu har Dynamitå fundet en ny ubåd, som han drømmer om at hæve. Derfor satser Dynamitå og indianersti nu alt i jagten på havbundens hemmeligheder. Hen mod slutningen af krigen, der ved vi, at der foregår en masse aktivitet. De sidste ubåde prøver at stikke af. Og det er også derfor, det er så spændende. Hvad var der ombord? 1359 tog afsted sammen med en anden ubåd, og de skulle så søge mod Norge. Så englænder lige har sendt en styrke ubåd, en 35 moskitojæger på luftovervågning i Kattegat. Så de angreb med alt, hvad de havde af raketter og maskingeværer. Og 1359 gik så ned og sank. Det var et hårdt slag lige den timeski der. Hvor er vi på vej hen nu? Skal over og kigge på en mulig placering af vores ubåd, når vi får den op, hvor den skal stå hen. De har været oppe og pludret med dem flere gange, og de har afsat et stykke land til. Det er altid godt at lave lidt location research. Nå, det er åbenbart her. Stig og Åge drømmer om at hæve en 35 meter lang tysk ubåd fra 2. verdenskrig, der vejer næsten 250 tons. Hvis det en dag lykkes at bjerge den, er det planen, at ubåden skal have sit helt eget museum. Og nu har Stig og Åge fået gode nyheder fra Hirtshals Kommune. Hirtshals Kommune har været vældig large. Hvis vi kan levere ubåden, så leverer de grunden og bygninger til at placere vores museum. Jamen hvad så var det, så mener jeg, at her de vil have ubåden stående? Ja, fordi det er hele jordstykket her, og så helt op til. Og så, er der plads til ekstra parkeringsplads. Det er en drømmeplacering. Og det vi så snakker om, det er... Hvor kommer alt det vand fra? Er det lokumsvand? Nej, det er... Hvor fanden kommer det så fra? Det er da frygtelig meget vand, der løber der. Ja. Der er plads til mange ubåde her. Det allerfedeste, synes jeg, det er, at vi har bunkeren, men det kan man jo ikke se nu, men den skal jo barberes ned. Så kommer den jo tur fra ens nævn, den, hvis I piller lige potteplanter af der. Hold da op, mand. Vær rundt som nyfødt baby, du. Han skal nok komme galt af sted. Kom nu ned, for himmelens skyld. Tror du, at din ubåd står her om et års tid? Tror du, der skal gå så lang tid? Det er meget realistisk. Så det er derfor, vi presser på. Vi skal have den ubåd op. Det er vores del. Det er mere små formalitet og små ting, der lige skal have plads nu, jo ikke? Det er jo ren økologi at se sådan ude i det grønne. Men en ting er at finde et sted at udstille sin ubåd. Noget andet er rent faktisk at få den op fra havets bund. Og der er meget, der skal på plads, før Stig og Åge er klar til det. Vi skal meget tættere på. Vi skal have meget mere præcise målinger af. Hvad er havbundens beskaffenhed? Er det noget ler, der suger, eller er det sand, der kan spules væk, eller kan vi komme under den med wire? Hvad gør vi ikke? For en del år tilbage fandt Dynamitå vraget af den tyske undervandsbåd U-2359 fra 2. verdenskrig på 70 meters dybde i Kattegat. Det vi altid vidste, den lå deroppe et eller andet sted. Men hvor, det har vi så aldrig vidst, fordi at de positioner, som engelske flyver opgav, som står som nedskyning på den, det var den jo ikke. Men så har vi så søgt meget på det der arkivværk over i England, og så har vi fået alle rapporterne hjem fra de engelske flyver, der skød den ned. Så den ligger så 4-5 mil fra den position, de opgiver som nedskyningspositionen. Og den ligger vi så ind på korten og korrigerer med de gamle bravepositioner, vi har. Og så finder vi sådan noget, der er rimelig tæt derpå. Og så, ja, så var det ikke meget tvivl om, hvad det var. Så farte vi jo derop med det samme. Og ja, så var det den, der stod der. Åge er nu langt om længe tilbage på den position, hvor han i sin tid som den første i verden fandt vraget af den meget sjældne ubåd U-2359. Om det skal lykkes at opfylde Åges drøm om at hæve ubåden, afhænger i meget høj grad af resultatet af de undersøgelser, der skal foretages på det her togt. Nu ved Åge, jeg har jo en del om, hvad det koster at hæve ubåden. Så vi har hele tiden regnet med, at vi skulle ud og finde de der 10-15 millioner. Det river altså lidt i foret, men i mellemtiden så er vores Neva-øl kommet i produktion.
For nylig har Stig og Åge nemlig fundet et større kvantum 153 år gammel rødden øl på vraget af fragtskibet Neva. Det lugter meget rødden, synes jeg. Det stikker af helvede til. Det gør det faktisk. Selvom øllet måske ikke smagte helt perfekt, fik Stig øllaboratoriet White Labs til at undersøge mulighederne for at genskabe øllet, som det har smagt oprindeligt. Det er ikke havvand i hvert fald. Og efter en måneds tid er det faktisk lykkedes, så den gamle øl er nu genbrygget i laboratoriet. Ikke bare har vi fået gæren til at virke, vi har fået den til at virke præcis som den skal, så nu bliver der brygget øl. Tusind tak. Her er den første bryg fra 1861 gæren. Stig mener, at sådan noget sjældent øl vil kunne generere en formue, som de så kan bruge på at hæve den tyske ubåd. Kan I smage verdens ældste øl? Bottles actually come from the wreck. Yeah, these are from the wreck. It's good. Og måske har Stig ret. I hvert fald er det lykkedes at indgå et samarbejde med det kendte mikrobryggeri Michaeller. Umiddelbart vil jeg tro, at det bliver en succes. Så jo, det tror jeg. Og altså, vi vil gøre alt for, at det bliver en succes. Ja. Altså, vi skal sgu nok få mange penge for dem. Altså. Jeg synes, det er en røvfed. Altså, jeg er ret sikker på, at vi også kan få noget bag ud af det, og så vil den være tilgængelig via vores netværk, som er eksport til små 50 lande. Det er amazing. Ja, fandme specielt. Altså, det er jo noget af det ældste øl, der nogensinde er fundet. Det er bare ikke hver dag, at man har mulighed for at købe sådan noget. Det vil jeg sige, det er en skat. Altså, det er jo en ekstremt unik ting. Neva-øllen er så god og spændende en historie, og det kunne være rigtig, rigtig rart, at man kunne drikke sig til en formue, eller andre kunne drikke sig til vores formue, så vi får nogle penge i kassen til at hæve den 53. De penge, det genbrygget øl indbringer, er det altså planen at bruge på at hæve Åges ubåd. Men før det kan ske, skal især en vigtig ting undersøges på vraget. Og den opgave skal dybvandsdykkeren Ben tage sig af. Det, I skal ned og lave nu, det er jo potentielt livsfarligt. Det er det, helt sikkert. Og det skal også virkelig have en god balance mellem entusiasme og forsigtighed. Uanset hvad der sker, skal du kunne løse de problemer under vandet. Og derfor har vi også meget ekstra udstyr i forhold til, hvad man normalt ser. Med mere end 25 års erfaring i dybde- og huledykning under de mest komplicerede forhold, hører Ben til i den internationale elite inden for teknisk dykning. Selvom teknisk dykning er anset som at være meget farligere, dermed er det også meget mere oplagt at træne bedre for det. Så på mange måder er man mere klar over risikoen i det her, det vi laver. DIO er nemlig stødt på et problem, som kræver ekstremt kompliceret dykning på et niveau og med en risiko, som de helst var foruden. De tyske myndigheder har nemlig blokeret for, at DIO må bjerge ubåden. Der er mange regler. Der er meget jura. Men i forhold til 2. verdenskrig, der er der altså også en masse følelser og politik involveret. Tyskerne har forsøgt at blokere, at vi må hæve U-2359, fordi de siger, at den har masser af mennesker ombord. Men her har Stig og Åges research i de engelske krigsarkiver givet dem et godt kort på hånden. Det, der er så unikt, er, at vi faktisk har billeder af Royal Air Force filmede nedskydningen af 2359. Helt exceptionelt er det lykkedes at finde originale filmoptagelser, som det britiske Royal Air Force optog, da de angreb og sank U-2359. På disse sjældne billeder kan man se, at alle ubådens 4 redningsflåder er kommet i vandet. Hvis alle mand virkelig kom ud af ubåden, så vil lugen i ubådens tårn stadig være åben. For man vil aldrig forsøge at dykke væk i en ubåd, uden at lukke lugen først. Hvis ikke vi kan dokumentere det, så får vi ikke tilladelsen. Det er et lidt specielt projekt, og det er bestemt ikke ufarligt. Det kommer i høj grad til at afhænge af Ben. Og om robotten kan lokalisere ubådens luge i ubådens tårn 63 meter under dykkerskibet. Det ligner lidt grort, eller det er svært, det er noget, der stikker ud der, ikke? Også når vi har periskoperne tænder lige ved siden af her. Jamen, det ligner mere noget luge, den der. Lugen, den der? Det er lugen, ja. Hvis det er lugen, så er det jo et godt tegn, at den er åben. Jamen, det ser ud som om det var en spræk, for det kan sikkert tage. At ubådens luge ser ud til at stå på klem, indikerer, at den har været åben, præcis som Stig og Åge havde håbet. Men det er desværre ikke helt bevist nok. Det er godt, at vi skal prøve at se, om vi kan åbne lugen og så komme ind den vej. For der er også en luge i bunden af tårnet, ind til selve ubådskabinen. Selvom du får en dykker ned, lad os sige, at I får op og kommer ned i tårnet, så er der en ny luge 2 meter længere ned. Han skal igennem en gang mere også. Giv vi er helt sikre i vores sag, så bliver vi nødt til at få et kamera ind i tårnet og vise, at både toplugen er åben,
og den nederste luge i bunden af tårnet ned til selve ubåden også er åben. Og det er her Bens erfaring med huledykning kommer Stig og Åge til gode. Bens opgave er nemlig at forsøge at kravle ind gennem den kun 60 cm brede øverste luge, for derefter at bevæge sig ned gennem det smalle tårn og observere, om den nedre luge i bunden af tårnet også er efterladt åben. Først derefter kan Stig og Åge få tilladelse til at bjerge ubåden. Hvis man går få en dykker eller et eller andet og filme det forreste tårn, ikke? Så var det jo det, det første, der nogensinde har foregået på den her jord, at filme inde i en ubåd på havbunden, ikke? I en 23'er. Men der er jo ikke meget plads dernede. Det skal være en speciel dykker. Du kan ikke have flæsker eller noget på. Der er jo ikke andet de der knap 60 cm at komme ned i. Det er ikke andet de, ligesom en rutebil, jo. Så det tror jeg ikke, man får nogen til. Ja. Det er for farligt. Ja. Ja, de synes bare, det er for farligt. Der er stor dybde og ingen sigtbarhed. Nej. Den luge, Ben skal kravle ind igennem på næsten 70 meters dybde, er kun 60 cm bred. Det samme som to stykker af fire papir i forlængelse af hinanden. Are you ready to go down? Yeah. Født klar, som vi siger. Jo. Og du kommer her ned til, så er der en ny luge. Ja. Du skal igennem på at komme ned i ubåden, ikke? Ja. Altså, ubåden generelt har noget mystisk i mine øjne. Og så komme ind i den, især når det hele er lukket til, det er super spændende. At kravle ind i en så lille ubåd er noget, der så vidt vides aldrig før er gjort på den her dybde. Hvordan har du teknisk tænkt dig at gøre det, Ben? Jeg bærer alle flaskerne sætter ind i løs på mig, i modsætning til traditionelt, hvor flasken sætter på ryggen. Så jeg tager alle flasker på nær A'en af mig, og stikker den ned i hullet først. Ja, det var nogle ord, drenge, det må vi nok sige. Ikke bange i hvert fald. Det er som regel mig, der skal sørge for ansvar og forsikringer og den slags. Og jeg har eddermame respekt for de der gutter. De kommer ud om øjeblik, men I må gerne begynde at klæde om. Når I kommer ned, vi har den side, man går ind i koen, så skal den ligge nord for. Så du vil have to teams ned. Først dem, og så vi. Før Ben kan forsøge at komme ind i ubåden, er det nødvendigt at få åbnet lugen, der har siddet i samme position i mere end 70 år. Den ser jo sikkert helt sikkert fast, jo ikke? Og den kan man ikke sådan bare lige brække op. Der skal nogle kraftige hydraulikværktøj ned for at lukke den op, ikke? Den opgave tilfalder dykkerne Ole og Kjell. Det kan jo være rigtig uheldigt, at lugen sidder så godt fast, at vi ikke kan trække den op. Ja. Rigtig uheldigt, så kan det være, at stroppen springer. Så det kræver selvfølgelig, at vi er godt væk, så vi ikke bliver ramt af noget, hvis der er noget, der springer af dernede. Lugen er en lille smule åben nu, så vi skal have en strop ind under lugen. Ja. Og så skal vi have stroppen sat i krogen selvfølgelig. Og så giver vi signal via OV'en til, at kranen skal prøve at stramme op, og så skulle kranen gerne åbne lugen. Det er i hvert fald planen. Nogle gange synes man bare, at de er dumdristige, men det er de ikke. De ved, hvad de gør. De har noget erfaring, der gør, at hvis de selv siger ja, jamen så prøver vi det også. Mens Ole og Kjell som det første hold bevæger sig ned mod vraget, kan Ben fra kontrolrummet følge deres dyk, og dermed forberede sig på den opgave, der ligger forud. Ja, du ligger lige i mod strømmen nu. En af de største udfordringer for dykkerne er tidsfaktoren. Fra de når ubåden ca. 70 meter nede, har de kun 15 minutter til at blive færdige med den krævende opgave, før de bliver nødt til at begynde deres opstigning mod havoverfladen. Jamen, nu er de begge nede ved lugen, så jeg holder lige lidt afstand til dem. Hvor der kommer til at ja, ja. Jeg har fået en helt speciel synål til at få den strop i, så det skal nok gå. Kim har fremstillet en såkaldt nål, en tynd jernstang, som dykkerne kan stikke ind gennem den lille sprække under lugen. Jernstangen er fastmonteret til den store kran op på dykkerskibet. Nu lyser de herinde, så det kan godt være, at de er ved at være klar. Okay. Jamen, så prøver vi at hæve. Så er han 3 meter tilbage. Ja. Er det kritisk, det her, Kim? Det er det altid, når man har fat i noget nede på bunden, som man ved, der ikke bare lige flytter sig. Det er et eller andet, skal give sig jo. Hvad kan der ske? Så kommer kranen ned til dykkerne. Thank you.
stop for. Det gik nemmere, end jeg havde forventet. Den åbnede sig med det samme. Er de gået op igen? Det tror jeg, ja. Men noget er gået galt. Ja, det er så lidt closed igen. Efter dykkerne har forladt vraget og påbegyndt deres opstigning, er lugen klappet i igen. Nej, jeg tror, strømmen er på. Den ligger der. Jeg tror, dykkerne er gået op. Dykkerne har haft problemer med at sikre lugen med den medbragte strop. Er vi langt nok til en strop der? Nej, skal den strop? Ja. Nej. Det eneste, der gik galt, det var, at da den først kom op, så ville den klappe i igen. Og den strop, vi havde med til at sikre, den kunne ikke nå rundt. Den vejer meget ned under vandet. Det skulle være frygteligt, at lugen klapper ned, mens der er en dykker ind i. Og det er jo lidt en streg i regningen, at vi ikke bare kan gå ned og dykke ind i ubåden, som vi har planlagt fra start af. At vi skal til at bruge vores kostbare dykkertid nu på at igen åbne lugen. Bens sikkerhedsdykker på det farlige dyk er dykkerleder Jenner, og den ligeledes erfarne dybvandsdykker Sergio. Do you think it will be dangerous for Ben? Yes, for sure. In a U-boat, it's especially dangerous because it's too narrow, it's tight, it's full of cables and objects that can stuck him inside the hole. Worst case scenario er, hvis man er inde i, og et eller andet falder sammen og spærrer din vej ud. If something goes wrong, I cannot help him in any way. Inden dykket har Ben og dykkerleder Jenner studeret en model og tegning over ubåden for at være bedst muligt forberedt på, hvad der venter dem dernede. Jeg vil anbefale, at vi løfter lugen op her. Ja. Og så herhen har vi en opstående. Tror du, det kommer til at lykkes det her? Det ved man aldrig. Det er svært at sige, om det kommer til at lykkes, fordi vi skal først have gjort adgang til lugen, og så se, om vi kan åbne lugen i det hele taget. Det er trin 1. Åbn døren. Hvis du placerer dig på bagsiden af lugen, så lugen åbner mod dig. Ja, og så hjælper du med at... Så prøver jeg at skubbe op mod. Ja, og så strammer jeg til. Og så strammer du til. Ja, vi ved, at den luge der, den skal veje cirka 90 kilo. Og så den er tung at få op. Men det er jo enig, det er jo en tung luge at få den også rundt på én mand, og det kunne være farligt, hvis Ben var nede i ubåden, så lue og klapper i, så i aldrig. Okay, Ben, hvad tænker du på? Nu gennemgår jeg bare dykkerplanen i hovedet. Prøv at visualisere, hvordan det ser ud dernede. Og glæder mig til at komme dernede. Nervøs? Nej, spændt. Hvis vi skal have Ben ind i ubåden, så skal vi have lugen åbnet helt. Og det kræver nogle muskler også. Det er ikke nogen særlig stor ubåd. De luger er ikke ret store. Det er skidehamrende farligt. Meter under dykkerskibet møder Ben toppen af de tyske nazi-ubåde 2359. Han har kun 15 minutters arbejdstid, før han skal påbegynde den næsten en time lange tur tilbage til overfladen. Spørgsmålet er nu, om Ben med hjælp fra Jenner kan få den 90 kilo tunge luge op igen. Nu prøver han jo i hvert fald. Ben er inde i ubåden, binder Jenner den sikringstrop på, det ikke lykkedes det første holddykker at montere. Ja, det er hårdt med tingene, så vi sikker på en og bliver lidt dårlig, når de lukker lugen op. Jeg synes, det ser ud til, at det går helt planmæssigt. Blandt andet, at dykkerne lige har fået åbnet lugen. Vi har diskuteret meget fornuften i, at han vil prøve at gå ind i U-2359. Han har jo rigtig meget udstyr med derned. Det er ikke nogen særlig stor ubåd. Og det er lige nøjagtigt det, at der er plads i lugen til at komme ind. Og man kan sidde fast i hvad som helst. Og skal man først til at pille udstyret af, så er der langt op.
Ben gør nu klar til at kravle ind i ubåden. Han afmonterer sine dykkerflasker og beholder kun en enkelt, som han tager med foran sig ind i den smalle åbning i tårnet. Er du bare inde i ubåden nu, kan man se ven jo ikke? Han er i hvert fald forsvundet ned i en. Det er spændende. Og en lille smule hyggeligt er selvfølgelig også, ikke? Vi snakker 63-64 meter, ikke? Og så ind i så et hul på 60 cm med flaske og alt muligt på. Det er ikke hver deres kost, det der. Det er ikke. Det er ikke for tøsedrenge, det der. Hvis det kan gå galt, så går det tit galt. For første gang siden U-23-59 beskudt i sænk af de engelske flyvere, er der igen levende mennesker i tårnet. Forsigtigt synker Ben ned gennem den smalle passage, forbi periskopet, ned mod ubådens indre. Tårnet er alt for smalt, til han vil kunne vende sig om. Så når Ben skal ud igen, er det nødt til at foregå baglæns, uden han har en chance for at se, hvad han eventuelt vil sidde fast i. Det lykkes Ben at komme helt ned i bunden af tårnet, og i højre side af hans synsfelt toner den nedre lue frem. Og her kan han tydeligt konstatere og filme det, som var forhåbningen. Også den indre lue ind til selve ubådens kabine står på glimt. Det er tydeligt at se, at ubåden er forladt i al hast. Omkring lugen ligger en tysk overfrakke og en redningsvest, og bag stigen hænger en ubrugt opstigningsmaske, som man bruger til at trække vejret i, hvis man skal forlade ubåden under vandet. Den eneste måde, Ben kan komme ud igen, er at skubbe sig baglæns op igennem det smalle tårn og den kun 60 cm brede åbning. Regne med, at han vil komme ned i den. Det havde jeg faktisk ikke. Succeskriterier i forbindelse med dykning. Det største succeskriterie, det er, når alle dykkeren kommer op i god behold. I forhold til vores opgaver her, der synes jeg, at det var en succes. Ja, det gik godt. Ja. En rigtig fin, rigtig fin ubåd. Hvordan synes du, det gik? Det gik der efter planen i hvert fald. Det var godt, hva'? Det gik rigtig godt. Nu har vi gjort alt det, vi kunne gøre, og ret meget mere til. Så det er godt for os. Åh, det var dejligt. Sådan en time i vand her i 6 grader koldt vand, det er... Det, du har fået, det er... Ja, det er varmt kakao med lidt rom i, tror jeg. Det er ikke ombord, ingen drog. Vi skal ud og undersøge mulighederne for at tage den her ubåd op. Tror du, det kommer til at ske? Ja, selvfølgelig. Nu er vi kommet så langt, og nu kan vi ikke komme længere. Nu ved vi, at U-23-59 kan hæves. Vi kan også begynde at gøre os en forestilling om, hvordan det skal gøres, og hvad det kommer til at koste. Men drømmer du nogle gange om, at det er sket, og det står her, og det hele er op? Det behøver man ikke at drømme. Det er realiteter nu. Nu er alle folk, der skal gøre, bjerge og investorer, det hele, de har været på banen, og vi har snakket det igennem, så er der ikke andet noget små ting, der skal fejes ind under boldtæppet. Bjergningen af ubåden er foreløbig planlagt til at ske næste år, hvis eller Stig og Åge kan skaffe den nødvendige kapital. Indtil da er der en meget vigtig begivenhed, som hver år på denne tid kræver, at al koncentration vendes mod farmen Migrænå og Åge. Ja, Åges fødselsdag er ikke bare Åges fødselsdag. Det er simpelthen samlingsseancen for dykkerne og vennerne. Det er knokkel hver gang. Glæder du dig til festen? Ja, det gør jeg jo altid, når folk kommer med en masse sager til mig. Det er jo dejligt, ikke? Det skal nok ende godt. Og det her hjælper selvfølgelig også. Vi skal have hele familien i køkkenet og lave noget rigtig god mad. Stærk mad skal smage af noget. Ikke giftigt. Og så skal der altid være nogle stærke velkomstdrinks. Det er ikke mig, det er Stig, der forsøger også liv med et par liter gin og så en citron. Skål for en god sommer. Jamen, jeg vil godt huske gerne en ål. Allan over på København, han kommer gerne som regel med et læs ål.
Dem fanger han jo mange af. Og så lige det fiskehandlerne og køber noget laks og noget rej og hvad her det fisk fordi og sådan noget. Så. Morten, jeg havde glædet mig til, at du skulle have din kokkerhue på. Det er som Morten, der plejer at stå og vinde dem. Så er der sådan lidt fransk charmeur over. Er det ikke sådan en malerhue? Ja, det er så første gang i 20 år, vi har blomster på bordet. Det er helt mærkeligt, at de håndtvære blomster, men de var der altså. Om 5 minutter går vi til bordet. Hvis I vidste, hvor meget Ove og mig er på røven, vi er nødt til at leve af pant. Der mangler ikke noget af de gode sager. Og alle drikker så, ikke? Guld! Der er ingen forskel der. Og hvem har fødselsdag i dag? Kaptajnen! Kaptajnen! Festerne er altid bygget op omkring alkohol. Skål! Især fordi vi drikker ikke, når vi arbejder. Der er ingen lysende årsager. Det er simpelthen for farligt. Vi har så snakket rigtig meget om, hvad vi skulle gøre ved ham. Han får mange gaver. Det gør han ikke i år. Vi er ved at gøre klar til, at han skal have en rigtig god gave. Jeg ved, du hader taler, Ove, og du hader at blive hyldet, men du vil godt være med til fester. Og i år skal du have en helt speciel gave fra os alle sammen. Du får en ubåd. U-2359. Så jeg synes, vi skal rejse os og give Ove en ordentlig skål og ubåd. Kapitæn! Go! Alarm! Alles mand om brygge! Der er sådan en tradition for, at vi sprænger ting i stykker. Det er jo ikke mere, end det kan repareres, jo vel? Der er altid knald på de fødselsdage der. Det er jeg tror, vi trækker lidt tilbage. Jeg tror, vi lige flytter en del af bordet. Der er det. Okay, er du sikre derude? Ja, jeg stopper. Det betyder meget for Ove. Det er sådan hans, også hans måde at sige ordentligt tak på. Jeg skal ikke hans når du dur. Selvfølgelig går lidt flasker og glas og bruger stykker en gang imellem. Okay, så kommer der lige et svært spørgsmål. Er I lykkelige? Ja, selvfølgelig. Det er lov til at stille. Det skal vi være. Der er ikke mange, der får lov til at stå ude på havet og have et godt 3 måltider om dagen. Det går store skibe og kan hytte og alt. Det er min kaptajn. Ja.